Velkommen tilbage til min kanal. Jeg er en dårlig intro, men endelig har jeg fået min computer tilbage. Og I ved nok, hvad den her titlen hedder. Too much information. Der er mange, der siger, at jeg skal lave den her nu. Så jeg laver den i dag lige nu. Og grafikkortet. Jeg har faktisk en dårlig nyhed om min computer. Det er, at min grafikkort virker ikke. Så jeg kan ikke spille noget lige nu. For hvis jeg spiller, imens jeg optager, så lagger jeg. Så tror jeg skal tage den til reparationen. Men i hvert fald, jeg skal tage den, min computer igen til reparation. Og få det til og få min grafikkort til at virke. Så I kommer til at vente med sådan noget spil. Men det kan godt være sådan noget spil, som ikke kræver så meget med ting. Kan jeg måske godt spille. I don't know. Jeg kan lige prøve. Men lad os begynde den her med ting. Hvad har du på? Jeg har den her t-shirt på. Altså, jeg ved ikke, jeg se. Der står, wow, Action Sport 1996. Og så kæmpe W. Og så bukser, der har jeg shorts. Sådan brun shorts. Den er sådan nogle shorts ned på. Og så bælte og så underbukser. Jeg har ingen sokker på. Har du nogensinde været forelsket? Ja. Har du nogensinde haft et frygteligt breakup? Nej. Hvor høj er du? Jeg tror, jeg er cirka 171 cm. Cirka. Hvor meget vejer du? Jeg tror, det var 57-58. Eventuelt tatueringer? Nope. Eventuelt piercinger? Nope. OTP? Hvad fanden er det? OTP. I don't know. Så vi springer over. Favoritshow. Jeg har faktisk ikke nogen favoritshow, fordi jeg ser faktisk ikke så meget TV for tiden. Fjernsyn, den virker ikke. Jeg kan ikke se noget på min fjernsyn, men jeg kan godt spille og sådan noget. Favoritbands? Nope, ingen bands. Noget du gik glip af? I don't know. Favoritsang? Har alt for mange, altså de skifter jo nogle gange. Fordi når man hører en sang i sådan like, ved jeg ikke, sådan i 5 dage træk, og man hører den hele tid og om igen, så er man bare sådan like virkelig træt af det. Det er måske ikke 5 dage, men mere. Men så bliver man træt af den sang. Så jeg ved ikke, det skifter nogle gange. Hvor gammel er du? Jeg er 14,5. Jeg bliver 15 her i oktober. Stjernetegn. Skorpion. Kvalitet du kigger efter i en partner. Jeg forstår det ikke. Favorit citat? Har ingen. Favorit skuespiller? Jeg har faktisk en. Han er ikke min favorit, men jeg kan i hvert fald godt lide ham. Altså ham der, som er med i, ham der hovedpersonen i Captain America. Jeg kan ikke huske, hvad han hedder. Chris et eller andet. Jeg kan ikke huske. Favorit farve? Orange eller sådan limegrøn. Høj musik eller blød? Det kommer an på, hvilken humør jeg er i. Hvor går du hen, når du er ked af det? Lige her, en PC. Hvor lang tid tager du? Hvor lang tid tager det dig et brusbad? 10 minutter. That's it. Hvor lang tid tager det dig at blive klar om morgenen? Altså, jeg vågner op, spiser morgenmad. Eller jeg tager tøj på. Det tager måske sådan et minut. Og så det at spise morgenmad, det tager måske 5 minutter. Måske 10 minutter i alt. Har du nogensinde været i en fysisk kamp? Nej, tror jeg ikke. Turn on. Altså, turn on for piger. Jeg vil sige sådan noget, de skal være naturlige, I ved. Hvor de skal ikke have sådan noget med make-up på, eller lille smule må de gerne, men sådan noget, hvor det sådan er en Barbie-dukke. Nej tak. Fordi det er sådan like, det er bare sådan, jeg er ikke vild med det. Men lille smule må de gerne, og så skal personen være selvfølgelig sød. God personlighed og udseende. Turn off. Det er modsat af det, jeg siger. Eller sagde. Grunden til, at du startede YouTube, jeg kan godt lide at spille, og så har jeg bare lyst til at optage det, og så bare lyst til at være kendt, og ja, jeg tror, det er kun det, altså, fordi jeg personligt, jeg elsker at spille, og det har jeg gjort for mange år siden. Frygt. Min mor? Nej, jeg ved det ikke. Sidste ting, der gjorde dig til at græde. Et spil? Nej. Sidste gang du sagde, at du elsker nogen. Og det kan jeg ikke huske.
Det er ikke så lang tid siden. Betydningen bag dit YouTube-navn, mit navn. That's it. Sidste bog, du læser. Sidste bog, du læste. Jeg tror, det var Harry Potter. Jeg kan ikke huske hvilken en. Men jeg tror, det var Harry Potter. En bog, du læser i øjeblikket. Nu har vi sommerferie. Over i skolen, der har vi sådan noget... Sådan noget med morgenlæsning eller læsestund. Og så skal vi læse i 20 minutter om morgenen. Så der er jeg i gang med at læse Hobbiten. Men lige nu, der læser jeg ingenting. Sidste show, du har set, aner det ikke. Den sidste person, du talte med, din mor? Ellers var det min lillebror. Forholdet mellem dig og den person, du sidst sendte en sms? What? Favoritmad? Oh! Jeg har alt for mange. Jeg har alt for mange. Altså, jeg... Generelt mig. Tro mig, jeg elsker mad. Jeg spiser ret meget, faktisk. Sted, du ønsker at besøge? Jeg vil sige Thailand. Fordi det er der, hvor min familie er også gange. Sidste sted, du var? Du var nede i kælderen. Har du et crush? Yes! Sidste gang, du kysser nogen? Aner det ikke. Sidste gang, du var fornærmet? Ingen idé. Favoritsmag af slik? Oh! Jeg har alt for mange sådan noget med... Altså, generelt mig. Jeg kender nærmest godt lide alle slags slik. Jeg elsker slik. Hvilket instrumenter spiller du? Ingen. Favoritsmykke? Et ur? Altså, jeg har en her. Den er for... Jeg ved ikke, hvor lang... den er for... Jeg købte den, da jeg var... 10 år. Det er ret længe siden. Og den er gået i stykker. Jeg ved sådan... ja. Sidste sport, du spillede? Jeg tror, det var fodbold. Jeg kan ikke huske det. Nej. Sport. Jeg ved ikke... Er parkour også et sport? Fordi hvis det er, så er det parkour. Men hvis det ikke er, så er det fodbold. Sidste gang, du lyttede til en... What? Nå, sidste sang, du lyttede til. Favorit skrueøjeblik? Jeg har alt for mange. Jeg har faktisk skrevet det ned på min iPod faktisk. Der kan I se her. Eller alt for mange, det ved jeg ikke. Men jeg har i hvert fald en del. Jeg ved ikke om I kan se det. Alle dem her. Og så ned. Det er fint nok. Har du nogensinde brugt den? Ja. Sidste gang du hang ud med nogen, det var en ven, der hedder Mathias, og vi lavede parkour i tirsdags. Og i dag er det fredag. Hvem skal besvare disse spørgsmål næste gang? Hold op, jeg er dårlig til at læse. Altså, det må I gerne han selvfølgelig, og så kan I bare læse, eller... Jeg ved det ikke, hvis I har lyst at skrive noget i kommentar, altså, hvor I svarer på alle disse spørgsmål. Så, altså, lige nu sidder på min computer og læser sådan nogle spørgsmål her. Men ja, det var for den her episode. Altså, jeg kan godt lide det her. Fordi jeg kan godt lide sådan nogle svar på spørgsmål og sådan noget. Ja, I ved. Men ja, hej.